Jeg står med vores nye legetøj, Paws Pocket hedder den. Den her, den er med kaninskind. Den fås i forskellige farver. Den her, den er grøn. Den fås også i andre farver. Det smarte ved den her bold, det er, at man kan åbne den. Og så kan man putte godbidder ind i, hvis man vil det. Og det er meget nemt. Man åbner den, putter godbidderne ind i og lukker den igen. Og så kan man kaste med den alt det, man vil, og godbidderne ryger ikke ud. Der er smart velcro i, så den er hurtig og nem at lukke og åbne.